skal man nu. Det kan du ikke i dag. Jo, jeg er fucking... Nej, du så sne over det hele år. Men er du klar? Er du klar? Ja. Hvad med mig? Hvad med dig, hvad? I straight? Er du klar? Ja. Så tryk ind nu. Ui, op med dine fødder, mand. Så kommer vi ikke længere nu. Så, op og stå. Ja. Go. Ikke noget læ. Ja, kom. Det er væk nu. Man, kan jeg klare det? Ja, kom så. Hold snoren. Jeg er så bange. Hvad for noget den her? Ja, bare hold i den. Ja, det er fint. Men jeg er bange. Ja, kom så. Ja. Ej, den er god. Så igen. Op med baby from. Au, man skal også med mig. Ja. Man skal også med mig. Her. Jeg vil ikke tro mig. Nej, kom nu. Go. Ja, kom. Yeah. Why are you going that way? You come. Why are you touching the ground? Listen. Weaving through the crowds on Oxford Street. Watched his world Grab it. I'm so good now. Grab it. See. Greasy. Gina. Sakit ako. Ano tayo maglabay na eh. Charot. Flot med hvid. Vent til vi kommer herover. Nagdadaan doon sa siya.
god, man. Pas på mig. Er det glas? Kan du mærke det? Nej. Nej. Ikke så meget. Ang bukay ka mo kasi. Er det så flot her? Jeg bare ved. Ikke? Jo. Det ser meget flot. Det kan være der er White Christmas. Men lad være med at køre hurtigt. Kan ikke lide det. Så jeg skal sende det til min søster. Men lad være med. Hvad med drille mig? Nå. Men lad nu være. Det kører så langsomt. Ja. Men det er jo flottere, hvis der kommer flere dage, så er det jo sådan en tyk lag. Ja. Du kan stadigvæk se græsset nu. Ja, hvis det er sådan altid. Se, de holder bare lige der. Så kan det være, at vi måske også bare kan køre heraf. Er det okay? Er du sikker, mand? Det er ikke. Derovre, det er så meget sødt, der er dyr. Gå ned og se dem. Ja. Det gør de andre mennesker også. Der er ikke nogen mad. Du skal have gulrødder. Det sneer. Hvad? Mammas. Mamma. Så sneer meget. Oh my god, det er koldt. Det er koldt. Ja, der står to og stanger lidt efter hinanden. Ja. Skidt. Jeg bliver lige nødt til at smutte igen, mor. Jeg er i gang med at se en kamp mellem to dyr. Ej, er det færdigt nu? Nej, det har jeg ikke. Det kan jeg lige gøre, når vi kommer hjem.
Nej. Ja, det er sådan. Er det en glat mand? Nej, det er ikke så glat her. Det er det. Nu ved jeg sgu ikke, hvor fanden vi er på vej hen nu. Jeg har aldrig været her. Nej. Men alle veje fører til Ros, siger de kloge. Ja. Jo, jeg tror du har været her. Vi har været her med sommeren. Virkelig. Jo, jeg tror vi har gjort her. Ja. Tror jeg. Tid siden. Ej, bange. Den er bange der. Bybæk. Ja, det er jo ikke nemt at se de hoppe, når det er lidt sne. Nej. Og synes, det er fuldstændig uoverskueligt at skulle redde hele verden. Helst fra med Nordens juleaften eller nytårsaften. Sådan lyder det fra de 2 store elselskaber, Sirius og Radius til Ekstrabladet. Begge dage er nemlig kendt som de helt store strømskuedage, og derfor så handler det om at skrue så meget ned for elforbrugere som overhovedet muligt, så vi mindsker risikoen for nedbrud. Det var nyhederne for nu. Jeg hedder Rolf Rasmussen. Once again, candy canes and silver lamps that glow. It's beginning to look a lot Like Christmas. Ej, hvor er det. Har I ikke nogen alpeforretninger sådan i nærheden? Nej. Nej, det har I ikke. Nå, Det er faktisk ikke om... der er måske slet ikke nogen her i Jylland. Jo. Nå, Jeg prøver bare lige at tænke... at der er en Rema 1000 og en Netto og Superbrugsen i Jelling. nå, der har I også en superbrus. Ja. Nå, Og i Tørring ligger der ABC nå, og Netto. ja. Og så- Ja, det er også ligesom Rema 1000. Nej. Nej, det er det ikke. Nå. ABC, det ved jeg slet ikke, om vi har overhovedet. Det tror jeg ikke, nej. Nej, det tror jeg da heller ikke. Men vi har Aldi. Ja, det har også Aldi i... Der er Aldi Vejle. i Horsens. Vejle også. Er der også i Vejle? Mm. Ja, jeg ved ikke lige, hvor den ligger her. Nå, Men der er en. I'm so crazy and the white. Og Lidl. Ja. Ja, det har vi også. En i Korsør, Ja. og så i Slagelse. Men vi har ikke nogen i Skælskør. Vi har Nej, okay. ikke i Skælskør. De har ellers også mange billige tilbud i Lidl, når jeg sådan sidder og ser reklamerne. Ja. Ja, der kan være nogle gode ting. Men Bilka har jo nok været alt det, vi har begyndt. Altså, jeg fik 40 kroner tilbage, så det var 600. Det er da billigt for alt det, vi har fået, Ja. eller alt det, vi har købt. Der var også mange ting, der kun kostede det der Ja. 3, 4, 5 kroner. Og sådan Ja, noget. det var der, selvom det normalt koster selvfølgelig meget mere. Det kan vi jo se på vognen. Ja. Ja, den skal du have lov til at se, Ja. hvor meget vi har sparet. Ja. Men man, Vi har sparet mange penge. Og så den bro der. Det er flot. Ja. Jamen, jeg har også derhjemme lys på mine altan. Nå. Ja, sådan en lyskæde hele vejen hen ad den. Men den har jeg jo sluppet. Det skal jo ikke brænde, når jeg ikke er
hjemme. Nej. Det er om at spare. Strømmen er jo dyr nu. Strømmen er nemlig dyr, og det bliver endnu dyrere. Ja. Altså når vi går ind i det nye år. Jeg har fået det at vide. Okay. Ja. Jeg bruger gennemsnitligt 700-800 kroner hver 3. måned i strøm. Det er der vel ikke noget at sige noget til. Nej. Den sidste regning vi fik, den lå vist på 1200-1300 kroner. Ja. Men det er også fordi, I har jo vaskemaskiner og, Ja. og meget stort fjernsyn. Og Ja. det har Det jeg. sluger jo lige lidt mere. Ja, og det har jeg jo ikke. Og varmepumpe. Ja, den tager jo også strøm. Ja. Ja. Ja, så den er der jo heller ikke noget at sige til. Nej, den kører jo også 24/7. Jo. Ja, det er jo det. Ja, vi har prøvet at teste det der med, du ved, så slukke den Ja. om aftenen. Ja. Og så der er slukket indtil vi begge to kommer hjem om eftermiddagen. Ja. Det er jo mange timer. Ja. Men det gav ikke rigtig nogen besparelse. Nej, jamen det er svært at regne ud, Ja. synes jeg. Også fordi den skal jo tage jo lang tid at varme helt huset op igen. Ja, Jo. det er jo også det. På 1200-1300 kroner. Ja. Men det er også fordi, I har jo vaskemaskiner og, Ja. og meget stort fjernsyn. Og Ja. det har Det jeg. sluger jo lige lidt mere. Ja, og det har jeg jo ikke. Og varmepumpe. Ja, den tager jo også strøm. Ja. Ja. Ja, så den er der jo heller ikke noget at sige til. Nej, den kører jo også 24/7. Jo. Ja, det er jo det. Ja, vi har prøvet at teste det der med, du ved, så slukke den Ja. om aftenen. Ja. Og så der er slukket indtil vi begge to kommer hjem om eftermiddagen. Ja. Det er jo mange timer. Ja. Men det gav ikke rigtig nogen besparelse. Nej, jamen det er svært at regne ud, Ja. synes jeg. Også fordi den skal jo tage jo lang tid at varme helt huset op igen. Ja, Jo. det er jo også det. Jeg kan bare. Nå, var det... Hvad hedder det? Havecenteret? Nej, det kommer først herover. Nå, Så langt er vi ikke helt endnu. Ej, hvor er det hyggeligt. dejligt dog. Ej, hvor er det hyggeligt. Det ved over. Vi kan svare på strømmen, hvis det er sådan, vi skal ud og gå. Gik alle huse, man det er hvid. Ja. Ja, det er hvid. Hun tog fejl med den der værtsfamilie, hun er ved. Small stream. Sende. Det er dejligt at høre, der er lige med. Det skulle være mærkeligt andet, end der ikke er nogen, som godt holder jul. Det kommer lidt an på, hvor de kommer fra. Åh, det er så koldt, mand. Ja. Du har handsker. Bare min mormor. Det ved jeg ikke. Har du ikke handsker med, mormor? Nej. Det er meget sjældent. Så det der med, at hun ikke kan spise gris, det passer jo ikke, fordi hun er 1,5 løb på sig. Det var fordi, det var leverpostej. Det var ikke kage, det var leverpostej. Nej, det er jo galt, man kan komme afsted. Ja.
der er mange ting, vi har skulle lære hende. Ja. Med hvordan man spiser morgenmad i Danmark, og hvad en leverpostej er, og altså sådan en masse ting. Også med at bruge en kniv og sådan noget. Ja. Og mange ting, hun ikke ved. Stakkels. Ja. Ja, det er svært. Hvor kommer hun? Hun er også fra Filippinerne. Ja. Ja. Og så var hun i de forenede emirater. Ja. Dubai. Og være au pair. Er du med mig? Ja, jeg er med. Det er sjovt med den julemand, der hænger der. Ja. At den sådan kravler op. Ja, den har den bare stadig. Ja. Den, ja. Ja, måske ikke i hvert fald. Jo. Ja. Den er ikke fed. Lige til pas afstand. Ja. Man bliver jo ikke kønner med alderen. Det er der nogen, der gør. Nej. Det er nok genbildning. Jeg må det. Men man kan så sige fra børnstørrelse og så op efter. Der er jo mange, der bliver kønner. Jo. Ikke også? Det er om året. Hvor lang er den her? Den var ikke længere. Jo, det er sådan, der er solkammer. Der var solen. Det er bare lidt tykt. Kan du bruge den der trappe med? Ha? Ja, jeg skal nok bruge en trap, tror jeg. Ligger det om bagved. Ja.
Sige. Pas-pas, apot, ana. Mga tiil. Basta di an. Ano ako ng tiil? Buka-buka. Lain-lain. Så har du styr på balancen og alt det der. Man, kamas na eh. Si Diamond. Oh my God. Skal du så lige en tur ned? Ito. Sige. Ayun pa, ani. Bati naman ni siya. Ito ka pa yun. Nabuang na. Nabuang na rin. Na siya tapos i-roll-roll na mo siya, Jess. I-roll ni mo sa kanin dari. Ha? Tignan ko, uy. My gosh, this is a very nice experience. Uy, dili na tapos i-roll ni mo, naon ni mo. Kasi, Di lahi magusati kay magbungkag siya. Kay dili kristal no. Mm. Kay dili siya. napo dili nga snow. Oh my gosh. Ay sige, saba kay. Sige na, roll na. Pag-roll na, dira. Wala bitaw tain na. Sige na, mag-roll na dito. Sige, roll. Go. Okay. Oh, isa pa. Video lang good. Okay. Sige na. Ano tayo? Ano sa mga footstep? Dili, ang kanang ang crystal ba? Ay, oh no. Pwede po lang. Ako ipasa sa iyo niya. Oh, isa niya ha. Nag-crystal. Guys. Nag-crystal siya. Oh. Oh. Saan na ko nito tabukan ni Ron? Kamang na lang ko. Sige, man, humbagan. Up, up. Oh, not like that. Up. Oh, like that. Na-video ra? Pas-pas kay ka. Uy, wa ko kasunod. Dito kay lugsungon oh, utruhan ni oh. Aw. Sige. Sige. Dar, isend po ni sa ako dar ay tanaw lang nako ang road. Ako pakita. Dai. Falder på røven nu. Pas på. Oh my. Ah, Now you. Cindy, no. Hindi ko diri nga kay Dar. Ay, blessem ka na. Itong nindo Dar. Oh, video na. Sige, ona mo. Mine. Mine? Oh my Asan? Do you have olives?
Yeah. in Philippines. Like I all of. think. Passport, it's Ja, det glad. har de. The glad. We are walking Momo, in the forest, You in need the to go middle there of the because forest, it's glad. and Glad here. we are not allowed to touch anything. Oh, ham ka der rondar. Ja, de ene træ der. Ay, Også lidt ved siden af. see, we're walking here, going to Adadard. Bitig yung mag-amping gihapon. Ay. Wow, amazing. This is amazing. Is it like there? The very white there? Huh? The very white there? Sorry na. Lake na? Dili. Land. Land. Land with snow. Jeg tror, I gik udenfor. Har du været i Århalen? Jeg tror, det er mere direkte. Okay na ni. Isend sa ako dar ha. Dili Walang ako- stop? Di ma-stop. Kung yung kan ay sulod. Oh, mura. Amping na na. Dito kay lugsungan oh, utruhan ni oh. Aw. Ay. Lakay amping na. Man, kamas na eh. Si Diamond. It can hurt sometimes, but it's the only